Det her, det er den nye Grabo Pro. I dag skal jeg vise jer, hvordan den virker og hvordan den ser ud. Sådan ser den ud. Denne her Grabo, det gode ved den, det er, at i forhold til forgængeren, så den her Pro, den stopper automatisk, når den har opnået det vakuum, den gerne vil have. Og så ved man, at den har fast. Når du arbejder med den, så er der forskellige belægninger til den, forskellige læber, man kan bruge. De kan tages af sådan her, og så kan man sætte andre på. Og det er alt efter, hvad for noget glas, eller fliser, eller sten, eller plader, du skal løfte. Man kan løfte gipsplader, man kan løfte almindelige glas, tyndt glas. Der findes nogle til glas under 6 mm, der er specielt lavet til det. Så findes der noget, der hedder et Rock Seal, der nærmest kan løfte sten, der er meget kuperet. Så er der sådan en silikone på her, og det er simpelthen bare for at beskytte den, så den ikke bliver forstøvet. Så har vi digitalt display, der viser PSI og bar, og så er der batteriet. Og der følger oplader med i tasken.